Hej og velkommen til Veteranbilen. Det var egentlig min mening, at jeg ville have lavet den her video, som nu er det første og lagt ud på min YouTube-kanal. Det kommer ikke helt til at holde stik. Jeg har øvet mig lidt i at lave lidt redigering. Det kræver lidt øvelse, men jeg har lavet lidt videoer og lagt ud. Når den her kommer ud, så ligger der nok 4, må det være, på YouTube. Som de første de er optaget sidste år. Der er lidt fra et veterantræf i Hirtshals i august måned må være, hvor jeg selv var med, hvor jeg var i følgeskab med den veteranklub, vi er med i, Midtvendsyssel Veteranklub. En helt fantastisk dag, der er i Hirtshals. Det er simpelthen bare et af de bedre veterantræf, der er, synes jeg. Det er hyggeligt, der er liv i Hirtshals, byen gør noget for at trække folk til sig. Til byen med det træf der. Der er kaffe, og der er rundstykker, og der er en madbillet og sådan noget. Så alt i alt så en helt igennem hyggelig dag i Hirtshals. Så er der også lidt video fra september måned, hvor jeg var i Californien. Der kommer nok lidt mere fra. Jeg har stadigvæk lidt, der ligger, jeg ikke har fået redigeret på endnu. Men der ligger noget fra Petersens Automotive Museum i Los Angeles. Der er lagt 2 videoer ud. Et fantastisk sted med enormt mange fine biler. Jeg har aldrig set så mange fine biler samlet på et sted. Det er et fantastisk museum. Der er alt. Ja, alt det er måske så meget sagt, men der er, nu er det først Ferrari, der er lavet. Der står en enormt smuk Rolls Royce Phantom. Ja, der er bygget et eksemplar af, som jeg har ikke helt fundet ud af, hvem den har tilhørt. Der var lidt hemmelighedskræmmeri om, hvem der egentlig ejede den bil, da vi forsøgte at spørge mig og min onkel, da vi var på besøg der, men der var ikke rigtig nogen, der ville fortælle os, hvem der har haft den, om det var en hemmelighed, eller de ikke vidste det. Det ved jeg simpelthen ikke. Men et museum i 4 etager, så hvis man skulle komme til Los Angeles og er lidt bilinteresseret, så kan det helt klart anbefales. Så har jeg lagt lidt ud fra en messe, der er i Fredericia 2 gange om året. Det er også et fantastisk arrangement. Hyggeligt at gå og kigge på biler dernede. De forskellige bilklubber udstiller. Når jeg er tilbage til den her lille YouTube-kanal, som jeg vil forsøge at lægge lidt ud på. Det er kun et hobbyprojekt. Det er et forsøg. Jeg er nybegynder på YouTube, men så bær over med mig, der vil helt sikkert være fejl. Jeg er heller ikke super dygtig til at redigere, men det bliver nok bedre med tiden. Men det jeg godt kunne tænke mig med den her kanal, det er at filme lidt på eller ved de forskellige bilarrangementer, der er primært nok i Nordjylland, altså der hvor jeg selv kører med til Lundby Krat ved Aalborg om tirsdagen, Spark Dæk her i Brønderslev, som er blevet ret stort. Der kan være op imod, jeg tror rekorden er 900 et eller andet køretøjer fordelt på biler, lastbiler, motorcykler, traktorer og alt muligt. Det plejer at være en god aften. Det er hver anden onsdag hen over sommeren, så hvis der er nogen, der skulle komme forbi Brønderslev onsdag fra maj til september, så det er hver anden onsdag. Hvornår det lige starter i år, det har jeg ikke helt styr på, men Spark Dæk Brønderslev har en Facebook-side, så find det der. Nå, det her, det kunne godt mønte ud i, eller jeg håber det vil mønte ud i, at jeg kommer ud og besøger nogle forskellige folk, der har samme passion for biler, som jeg har. Det kan være førerkrigsbiler, hvis der er, ja, men ellers så 70'er biler, 80'er biler,
youngtimer. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at lave, det er så moderne at lave biltest med nye elbiler, men jeg kunne godt tænke mig at prøve at få lov til at, hvis det kan lade sig gøre, der er nogen, der vil give mig lov, selvfølgelig at køre en tur i deres bil, og så anmelde den lidt ligesom, for at sammenligne det lidt med, hvordan bilerne de er nu kontra dengang. Altså en familiebil fra 70'erne, 80'erne, det synes jeg, det kunne være interessant. Så det er noget af det, jeg vil forsøge at se, om jeg ikke kan få lavet lidt video om, og så lagt ud på den her YouTube-kanal. Det er lidt stille endnu. Vi skriver jo stadigvæk i januar måned, så der er ikke så meget liv endnu. Men her en af dagen tror jeg, at I kommer med på en tur herfra, og så vil jeg køre over til, hvor min gamle bil står, min NSU fra 72. Jeg tror, hun trænger til at blive vækket lidt af vintersøvnen, og så blive startet op, og så kunne vi jo lave en lille video om at få liv i hende her, efter hun har stået i et stykke tid. Der står også en VW-bus, der er ved at få ny motor i. Den kunne vi også kigge lidt på, hvad der sker med den. Jeg tror snart motoren skal i igen, efter der er renoveret en ny motor til, for den var blevet træt. Så håber, I har lyst til at følge med. Og som sagt, det her det er nyt for mig, så forvent ikke, at det her det er en professionel YouTube-kanal. Det er rent sjov og hygge, så håber, I får en fornøjelig dag, og det er heldigvis snart weekend, så have en god weekend. Kan I hygge jer? Hej hej.